Velkommen til Tarot med John V. Den her video, den kommer til at handle om tarotbøger. Jeg er ikke sponsoreret, og den her video er heller ikke sponsoreret på nogen måde. Det er fordi Soul Books inde i København, det er et sted, jeg godt kan lide at købe bøger. Det er faktisk min yndlings, jeg vil sige en af mine yndlingsbutikker, hvor man kan få det, man skal bruge. Den her, den indeholder 2 bøger, som jeg har købt for nylig, og den vil jeg lige åbne her til slut af videoen. Hej, mit navn det er John V. Her på kanalen der laver vi alt muligt med tarotkort. Det er meget vigtigt, at du abonnerer på kanalen ved at trykke abonner på kanalen. Og tryk på ringklokken, så får du nemlig den nyeste video. Og synes godt om. Velkommen. Som barn så kom jeg sådan flere steder, hvor der blev lagt tarotkort. Eller spået i almindelige spillekort. Og så sådan i mit voksenliv sådan satte mig lidt ind i starten. Hvad er det lige det her med de her kort og det her spå om fremtiden? Så det er noget med at få anskaffet sig nogle bøger, læst nogle bøger om det emne. Et godt sæt spillekort, og så er man faktisk godt på vej til at lære et spå. Crowley Tarot. Det er det andet mest brugte i verden. Det er nogle gode bøger i øvrigt. Og de kan klart anbefales, hvis det er det, man bruger, eller har lyst til at prøve at bruge. Eller bare gerne vil vide noget mere om tarotkort. Det er lidt anderledes at bruge de tarotkort. Altså, det er de anden mest brugte i verden. Og der er rigtig mange mennesker, der falder for de her tarotkort. Som rigtig godt kan lide de her kort. Det kan jeg jo også godt selv. Men jeg går mere og mere fra det. Men det er faktisk det, jeg sådan er lært op i tidernes morgen. Og Rider-Waite-kortene, som jeg bruger allermest i dag, det er de mest brugte i verden. Det er der slet ingen tvivl om. Jeg kunne anbefale rigtig mange bøger. Her er bare sådan lidt en variation af nogle af de bøger, som jeg bruger. Og når jeg siger bruger, så er det jo selvfølgelig nogle bøger, sådan, det er nogle, man slår op i. Fordi mig der går ligesom igen. Andre bøger, det er jo nogle, man læser. Der er også bøger, som jeg læser igen og igen. Fordi de er meget dybe. Altså, der er jo selvfølgelig en del af dem, men det her det er nogen, der er rimelig, det er nogen, der er nemme at læse. Af danske forfattere, som der tidligere udkommet her, de her bøger. Der er også lavet nogle hæfter, som det så lykkes mig at få fat i. Her er min danske yndlingsforfatter, som har lavet nogle rigtig gode bøger, synes jeg. Specielt den her. Fantastisk bog. Min yndlingsforfatter af dem alle sammen. En amerikaner. Findes også i en anden udgave. Fantastisk bog. Og mange af de bøger, det er nogle, man kan læse igen og igen. Ligesom nogle af dem, som jeg viser her. Og nogle af bøgerne er jo ret tykke. Som man kan se.
Det er nogle ordentlige mobbedrenge, nogle af dem. Og de er meget dybe. Og det er jo fordi, der er så mange vinkler til tarottens verden. Jeg kunne simpelthen blive ved med at vise bøger omkring tarot. Både Rider-Waite og selv sådan en tarot for dummies. Og der bliver jo skrevet rigtig mange bøger. Mange af bøgerne er meget relevante. Nogle er billige, nogle er dyre. Nogle er gamle, nogle er helt nye. For mig så er der et eller andet over det her. Nu kan se, nu skal jeg lige tørre støv af måske. Lang tid siden den har været åben. En meget gammel bog. Og der er et eller andet over det her med at åbne nogle af de gamle bøger, som det lykkes mig at få fat i. Jeg har også en meget kendt bog. Det er nummer 1 af den. Og nok en af de kendteste bøger, jeg har her. Eller undskyld, ja, de ældste bøger. Og for mig er der et eller andet over det her med at læse nogle af de gamle bøger. Og der findes jo også andet end Crowley Tarot og Rider-Waite. Men og det er jo, man kan sige, det er jo det samme billede, der går igen med tarot, uanset hvad for nogle kort man bruger. Det er sådan lidt ligesom hvad for nogle kort, der ligesom taler til en. Og jeg tror, man kan lære at altså man kan sådan set lære ud fra alle bøgerne af. Og mange af bøgerne kan man finde interessant, som alle har noget med tarotkort at gøre. Fordi mange gange så får man sådan en lille bog med, hvis man er heldig, og har en gammel udgave. Men det er ikke nok. Der skal mere til for at lære at bruge tarotkortene, efter min mening. Man kan ikke bare slå et kort op i en bog. Det er ikke nok. Det er dybere end som så. En af de første tegn på, at det begynder at blive sådan lidt dybt, det er jo astrologien. Fordi der er astrologi med, når vi taler tarotkort. Mange af de bøger, jeg har, det er sådan nogle, det er dyre bøger, det er billige bøger, men det er brugte bøger. Jeg har samlet bøger igennem mange år, og jeg har købt dem brugt, og jeg har købt dem meget billigt, og det er jo rigtig glad for. Genbrugsforretninger, Den Blå Avis, og så videre. Igen her omkring astrologi er der nogen, som... Fordi mange ting går igen. Det er noget, man kan slå op, og andre skal læses. Og hvis jeg har det sådan en person, hvis jeg kunne vælge mellem... Hvis jeg kunne vælge mellem en helt splinter ny bog og en meget gammel bog, ja, så vil jeg vælge en meget gammel bog. Og skulle jeg nu lyde sådan en lille smule forpustet, så vil jeg sige, det er faktisk kort at slæbe bøger frem og tilbage her. Er der også noget omkring biorytmer? Det er et godt spørgsmål. Der er i hvert fald noget omkring tal. Og så er der også noget omkring drømme. Jeg tror, det her med at drømme, det... Der er mange forskellige slags teorier. Det er jo sådan noget, man ved, hvis man læser om drømme. Nogle af de her bøger har den ene teori om drømme. Nogle af bøgerne har en anden teori. Jeg tror, det her med, at det er
den naturvidenskabelige briller, man har på? Eller er det humanistiske briller, eller holistiske briller? Men der er noget omkring drømme, når vi mennesker, vi drømmer. Hvad er det for noget? Det er dybere, end man sådan lige måske forstår. Og hvis man ikke tror, at det er særligt dybt, så tror jeg ikke, man ved noget om drømme. Men for mig, så slipper man ikke udenom ham her, Freud, når vi taler om drømme. Og når vi så taler Freud, så kommer jeg også til at tænke på Freud og psykoanalyse. Og alt det her omkring menneskesyn. Jeg kommer også til at tænke på Jung. Og her er også en bog med Jung. Og parapsykologien. Alle mulige relevante bøger. Og med både Freud og Jung kommer jeg også til at tænke på psykiatri. Jeg kommer også til at tænke på forskellige psykologiske retninger. Moderne psykologi. Jeg kommer også til at tænke på filosofi. Det har sådan sin egen ring. Det hele hænger sådan set sammen. Og jeg synes, det er spændende at læse om de her forskellige vinkler, der er til tarotkort i den spirituelle, den holistiske verden. Og man kunne sådan set blive ved. Og det gør jeg så. Det kunne være hekse, alfa og magi. Og de der bøger er der jo mange af. Jeg læser hovedsageligt bøger på dansk, og jeg læser bøger på engelsk. Og samtidig så kan man være heldig at købe meget gamle og interessante bøger. En samling for en slik. Jeg kommer også til at tænke på Egypten. Det gamle Egypten, pyramiderne. Og hvad med krystallernes verden? Mozart-effekten, placebo-effekten, helbred dit liv med den kendte forfatter. Men hvad med aromaterapi? Zen. Og hvad med clairvoyance? Hvad med reinkarnation? Hvad med engle? Det hele hænger sammen, og jeg kunne vise en masse englebøger, clairvoyancebøger, healingsbøger. Jeg tror, i rigtig gamle dage, der var der sådan et sæt her, et astrologisæt. Jeg tror, det var til voksne. Så også for nogle år tilbage kom der sådan et, jeg ved ikke, om jeg skulle forestille et børnesæt med sådan lidt, men jeg tænker sådan ret nyere børnesæt her, købt i ganske almindelig supermarkedskæde her i Danmark. For teenager, eller måske ja, der omkring teenageårene. Der er lidt tarotkort og lidt pendul og sådan noget. Ja, yeah, det kan man købe i dag. Og altså udover spillekortene, så findes der jo et hav af forskellige tarotkort. Og jeg har rigtig mange slags. Ja. Og man kunne blive ved med at vise. Eller hvad med UFO? Tarot.
De her kort købte jeg sidste år i Thailand. Ja. Så er der også drømmekortene. Forskellige former for englekort. Og vi har nogle af de klassiske tarotkort. Min yndlingskort er altså Rider-Waite, som her fås i en After Tarot, New Vision, men ingenting kan nogensinde for mig stikke original Rider-Waite. Her er det et sæt fra 70'erne. Men jeg kan lige vise et gammelt sæt, sjovt sæt, jeg købte fra USA for nogle år siden. Det er fra starten af 30'erne. Sådan et decideret spokkort. Meget sjovt at have. Sådan. Det er en nyere astrologibog. Og så det her første bind, anden bind udkommer her i midten af maj 2020. Som jeg glæder mig meget til at læse. Jeg har læst den før på engelsk. Den er så for første gang oversat til dansk. Det handler om den store arcana. Meget spændende bog. Jeg har mange yndlingsbøger, men her er de 4, jeg vil pege på som mine yndlingstarotbøger. Hvad er dine yndlingstarotbøger? Skriv en kommentar. Tak fordi du så med.